Okay, vi laver et forsøg, der hedder neutralisation. Vi vil demonstrere, hvordan man laver køkkensalt. Vores formål med det her er, at vi vil undersøge, hvilke stoffer der dannes, når saltsyre og natriumhydroxid neutraliserer hinanden. Altså at lave salt ved at blande en syre og en base. Okay, til dette forsøg skal vi bruge saltsyre, natriumhydroxid, en glasskål, en pipette, pH-papir og en brændselsbrænder og en træfod. Nu har vi hældt 5 ml saltsyre over i vores lille glasskål, og nu vil vi prøve at hælde et par dråber natriumhydroxid i, og så skal vi måle pH-værdien på det. Sådan. Så der bruger vi en lille træpinde. Og pH-værdien er stadig meget høj, derfor skal vi fortsætte med at ja. Så kan du se, der er en bil, der laver jern. Den hedder jern. 4, 5, 6. Okay. Men hvorfor er den der lavet jern? Det er fordi den laver der vanadium. Den laver kron, det er derfor den er så syg. Det er ligegyldigt. Ja, nu er vi på 20 dråber natriumhydroxid i vores saltsyre, og som I kan se, er pH-værdien stadig meget høj, eller meget lav. Ja, og vi skal prøve at få den neutral. Ja, og det gør vi ved at blande en base op i vores saltsyre. Og natriumhydroxid er en base, hvor at saltsyren nok giver sig selv af en salt eller en syre. Nu er vi oppe på 47 dråber. Og pH-værdien går stadigvæk ikke nedad. Den er stadigvæk på 1, hvilket betyder, at det er en meget stærk syre. Du ser, jeg rammer den, så... Der. 70. Og pH-værdien ændrer sig stadigvæk ikke. Det vi snakker om her, før at selve saltsyren vil skifte til neutral, er en enkelt dråbe. Så vi venter bare på, at vi møder den dråbe. Nu er der 80 op. Og den er stadigvæk på 1. Stop det sådan noget. 100. Nu har vi 100 dråber natriumhydroxid. Og nu kan I så se, at den er skiftet over til en meget stærk base. Ja. Så for at få den tilbage til en syre, vil vi så begynde at røre rundt i den. Så prøver vi igen. Hejse! Det var neutralisation. Det bliver så blot. Ja, vi kan ikke få den til at skifte tilbage til en syre, så nu vil vi gøre det omvendte og begynde at drukke saltsyre. Godt faktor. Saltsyre skal passe meget på, men husk handsker og briller altid til hvert forsøg. Og forklæder. Og så ikke få det i øjnene, det går ondt. Okay, vi skal se, om vi kan få det her helt neutralt nu. Og den er gået fra at være en meget stærk
syre til en meget stærk base, så ja. Nu vil vi gøre det omvendt. Nu prøver vi at putte noget mere saltsyre i. Nej. Jo, saltsyre. Okay, ikke så mange. Hvor mange dråber har vi i nu? 6. Og den er stadigvæk... Det begynder at blive lidt grøn. Så vi fortsætter med at proppe. Er det her nok? Ja. 17. Hun kommer ind i troppen. Jamen, det er lige meget. Det er lige meget. Og vi er faktisk ved at nå målet. Nej, den er stadigvæk. Ja. Nu kommer vi så til at proppe så meget i, så nu er det den syre igen. Så har vi ret lidt rundt i den, og så nu er den faktisk blevet helt neutral. Ja. Grøn. Jeg vil godt sætte den på lidt. Den anden vej. Helt neutral. Okay, nu vil vi så inddampe selve vores væske, den neutrale væske vi har, og ved at inddampe den skulle gerne selve brinten og oxiden fordampe, så vi tilbage kun har salten, så vi så vil kunne smage på. Det der så sker lige nu, er at vi er i gang med at opvarme væsken, og den koger, hvilket betyder, at hydrogenen er i gang med at fordampe væk på den her væske, og det er oxygenen også, så til sidst vil der være kun køkkensalt tilbage, som vi så vil kunne smage på. Nu er vi næsten færdige med at få dampet alt det her brint og oxygen væk, så lige om lidt skulle der gerne være salt tilbage. Okay, her kan I så se, at vores forsøg det er lykkedes, og vi har fået køkkensalt.